Titicacasøen ligger i 3.800 meters højde og er den næststørste sø i Sydamerika og verdens største sø i over 2 kilometers højde. Søen er 170 kilometer lang og 60 kilometer bred og dækker et areal på størrelse med Sjælland. Den er 280 meter på det dybeste sted. Vi er på vej ud til en af de 42 flydende øer, der findes på Titicacasøen. Det er ikke inkaer, men urofolket, der har lavet og bor på disse flydende øer. De er lavet af totora-siv, der vokser langs søbredden. Det er samme materiale, sivbådene er bygget af. Indianerne på sivøerne lever af fiskeri og jagt på fugle. Men beboerne på den ø, vi besøgte, har også en indtægt fra turisterne. Deres ø, den der står af 6 blok af den slags, så større selvfølgelig, ikke? Og alt så er brudet godt sammen, så begynder de at ligge totora i flere lag på kryds og tværs. Det er der, hvordan han bygger øen op. Og så bygger de deres hus. Og der er huset, og så er det køkkenet. Det er 2 separate bygninger. Og så skal de lige snakke og så videre. Og så, hvad har du med? Hvad har jeg med? Der er taget kartofler. Ja. Og farverbønner. Og det er sådan, det lyder, ikke? Altså, det. Her ser man tydeligt de flotte farver, befolkningen bruger til deres tøj. Og så har man lidt fritid derefter. Fra et tårn kan vi se over til naboøen. Det var bådebyggere herfra, som byggede sivbåden Ra 2, som Thor Heyerdahl med succes sejlede over Atlanterhavet med. Vi sejler videre til et sted, hvor vi skal spise frokost og se en lille landsby. Det er rådhuset, vi har til venstre, og så ligger kirken godt opad til højre. Med er deres flaske. Godmorgen, babies.
Vi er på vej til Bolivia og stoppet op ved en lille by, der hedder Santiago de Pumata. Vi er forholdsvis tæt ved grænsen til Bolivia. Byen har en meget smuk katedral i maurisk stil. Her kan man også få velsignet sin bil. Og nogle dage holder biler i en lang kø for at blive velsignet. Hoppund! Ja, så sejler vi med katamaranbåd ud til den båd, vi skal overnatte på. Sådan inkaerne, de er født her, og så vandrer de ud, så ligesom Moses og ørken, ikke? Så vandrer de over til den hellige dal og til Cusco. Så er vi nået frem til Soløen. Og vores katamaranbåd, den ligger her i baggrunden. Vi er selv i land et andet sted på Soløen. Vandet i søen skulle ellers være nede på cirka 10 grader. Men her ser vi jo børn, der bader i vandet. En af Soløens vismænd vil nu velsigne os. Mens han fremsiger en bøn, bruger han forskellige medicamenter, som skal sikre os et godt helbred og et lykkeligt liv. Med til ceremonien hører også, at vi skal sejle ud på søen og smide vores blomsterkrans i vandet. Med lærred. Ja. Og det der kan man også se. Men derhjemme, altså der udenfor, der til fårene. Er det noget sundt i familien? Nej, nej, det er det ikke. Lige her, de er friske. Jeg vidste, at nogen, der var ristet ude på markedet. Her har vi køkkenet. Nå. Det er så meget, altså jo. Så forlader vi Soløen og Titicacasøen. En fantastisk oplevelse.